Ja, vi går hele skrotten, familien derhjemme. Kim, ja. Vi skal til at i gang nu, Kim. Jeg skal sige, jeg er glad for at Kim, du må ikke ryge herinde, Kim. Det er men helvede, den skulle have en menneskerav at ryge. Ja, jeg er godt klar over det, Kim, den er også ærgerlig, ikke, men Det duer sgu ikke, altså. Vi kan jo ikke se dig på under al røgen, og din makker derovre, han er også ved at få røde øjne. Skal vi så ikke bare få det overstået? jeg synes bare, vi kører. Jeg kommer ud og ryge. Jeg er glad for at se dig, Kim. Jeg er glad for at se dig. Du kommer bare med den, du vil have båndet rulle. Kim, jeg stopper dig. Hvad? Jeg er skideked af det, Kim, og det lyder så godt. Du har den stadig i gang, det er en god melodi, er det ikke? men det skuer mig lidt det med din, du synger, at du elsker din penis. Den er det bedste, jeg har. Jamen, altså, den er også flot, Kim. Kan jeg huske for mange fællesbade, men jeg synes måske lidt, den kommer til at stramme lidt på albummet, ikke? Det er lidt op ad bakke, Kim. Ja, det var fordi den er så stor. Ja, det er sgu rigtigt, det ved du også. Men vi skal sgu fange det brede publikum, og herre fra Danmark er ikke så glad for penis. Nå, ja. Det har jeg læst, men jeg tænker en helt anden vej. Hvis vi nu skal have kvinderne med, Så noget med kvinder, hvis du kan sige, jeg tænker mere sådan kvindemin måske, kunne du synge. Så lader vi som om du godt kan lide en kvinde. Jeg ved godt, den ligger fjern fra dig, Kim. Du skal tænke ud af boksen, Kim. Ja, Vi kan altid gå til godt, fed indstilling, Kim. Prøv, vi kører med på rullebåndet, så kører vi med kvinde. Ja. Kim Larsen, jeg stopper dig. Ja. Det kunne du godt høre selv, ikke? Ja, det er sgu min, den der. Jeg synes, du skal køre lidt med penis. Det synes jeg skulle vi gøre. Du har rutinen. Ja, det gør det. Og du har stadig smilet. Lad os køre med den, Kim. Det gør vi.